godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas. Min kanal, velkommen til. Det er simpelthen bare... hvad siger man? Jeg er færdig med alle mine morgenrutiner. Står sådan set bare klar til at skulle ud af døren, og der er 12 minutter til. Okay, der er kun 11 minutter til. Men alligevel. Og så skal vi til Hobro, aflevere barnen, og så er det sådan set det. Så er bussedagen, bussemandsdagen gået i gang. Jeg tog lige 10 minutter mere på skjoldet i dag. Jeg er simpelthen smadret. Jeg ved ikke lige hvorfor. Det kommer sådan ud af det blå-agtigt. Jeg har ikke lavet noget specielt i går, som gør, at man er ekstra smadret i dag. Nej. Så jeg tager til Hobro og afleverer barnet. I kommer selvfølgelig med som altid. Vi ses i Hobro. I Hobro ses vi. Så er vi gudjømme i Hobro endnu en gang. Igen i dag. Igen i dag. Ja, også i dag. Også i dag. Også i går. Også i morgen. Hele ugen ud. På nær i weekenden, du. Der holder vi fri. Og vi er nye. Bare spørg barnet. Der har været helt vildt dejligt stille i køretøjet i dag. Bare nogen har haft sin prop i ørerne. Købt et par til 130 kroner. 140 kroner. Det var en god dag, din lille lorte unge, mand. Kom dem smager, mand. Ja. Yeah. Jeg ud. Jamen, så kan du da lade være med at putte den i, så snak til mig i stedet for. Nej, lorte unge, mand. Smager dig. Ja, du er så træls. Ja, det er godt. Sådan, så har vi smadret barn. Fordi at, nu har jeg sagt 2 dage i streg, at hvad fanden er det, at de store børn over i skolen ikke skal smadre hen. Så nu har jeg gjort det for dem. Så kan de holde fri i dag også. Det er dejligt. Der er simpelthen bare ingen kontakt til barnet, når den propper i ørerne. Og det er lidt frustrerende som voksen. Og det eneste barn sagde til mig i morges, det var bare, "Åh, du er bare sur over ingenting." Og så synes jeg, det kørte med for barnet. Det var sådan set det, hun sagde i dag. Super fedt. Super fedt. Og så tog hun propper i ørerne, så gav hun ikke give mere lyd fra sig. Det er da bare. Det er bare dejligt med sådan nogle børn. Hold kæft, de var sindssygt taknemmelige, som I overhovedet ikke. Men de der propper der, 149 kroner, jeg gav for dem, for at være helt ærlig. Men nu er der ro i bussen. Oh, det skal jeg lige love for dig. Det kan være, der også ro i resten af livet. Jeg ved det ikke. Det kan være, der er mindre til mig at blive sur over. Det ved jeg heller ikke. Hun var jo simpelthen bare så dejligt glad. Så jo selv. Nu er den ved at falde ud. Åh, lad være med at brugte dig. Lad være med at brugte dig, så. Jeg brokker mig, det er rigeligt. Der må kun være en, der brokker sig i familien. Er det ikke sådan, der? Vi ses hjemme i bussen, tror jeg, der nok lige, fordi jeg kan ikke få et papir. Jep, vi tester lige lys igen. Og hvorfor gør vi det? Det er fordi, at jeg har sat den her over, ikke også? Og det er så fordi, den er på 5%, ikke også? Så det er ikke så møg. Den stod på 25 sidst, vi havde den derovre. Og der synes jeg egentlig, lyset var måske lige skarpt nok. Men den er god på 5% til at sidde heroppe på. Åh gud, jeg skal have trykket på... Velkommen til bussen. Jeg skal trykke på knappen. Og så skal jeg skrive 80 kroner. For helvede, Golan er også med. Kontor 10. Det er bare noget, vi kan lide. Er det ikke det? Det leverer ikke. Det er nok ikke. Det er ikke noget, vi kan lide, nej. Fordi så har vi valgt at blive kontormus i stedet for, ikke også? Valgt at blive kontormus, hvis vi kunne lide kontor 10 på kontoret. Og hvad dato havde vi i går? Filen, det står 24. Havde vi den 24. i går? Hvorfor kan jeg ikke? Nej, vi havde den 29. i går. 29. i etste. Den 29. i etste. Jeg føler lidt, at jeg ikke har noget, der sidder og blinker på mig, men det er den, der sidder derovre. Okay. Godt så, der er ting, som lige skal være. Jeg er bare træt i dag. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg prøver at snyde mig selv ved at gå ind og sige, jeg tager lige 10 minutter mere, ikke? Altså, som om man kan det. Det kan man tydeligvis ikke. Og det kan man bare. Du kan ikke nå at falde i søvn på 10 minutter og få noget ud af de 10 minutter. Så der er det fjollet at sige til sig selv, jeg går lige ind. Jeg går lige ind og tager 10 minutter. Og det gør jeg bare, fordi det bliver så godt, ikke også? Se, så har vi så 2 forskellige belysninger, vi lige kan kigge på, og så tænke, er det godt eller skidt? Jeg ved det ikke, men det er godt nok. Jeg skal ud og hente mit første skolebarn, for hun har ikke meldt noget ud i dag. Jeg er som regel også meget sjældent, som jeg siger, at hun har den slags. Så må vi se, om det der sker andet i dag. Det gør det sådan set. Nej, det gør det sådan set ikke, fordi jeg har ikke 9.25-drengen i dag og på torsdag. Det giver frirum eller luft til, at NT kan lægge noget ind, hvis de har lyst til det. De numsehuller! Men igen, det er mit arbejde. Og det er sjovt, at jeg sidder bare og brokker mig på mit arbejde. Jeg vil hellere køre fast kørsel, end jeg vil køre... Men jeg kører flexture, fordi jeg synes ikke, der er nok penge i flexture. Ikke fordi der skal være noget sådan for mit vedkommende, fordi jeg får ikke mere ud af eller mindre ud af det, hvordan jeg så indkører det her. Jeg kan bare godt lide fastture. Fastture synes jeg er bare er mere rar. Du ved, hvad du skal. Du ved, hvor du skal finde din kunde. Du ved, hvor du skal finde din gæst. Du ved, hvor du skal finde den person, du skal ud og hente. Når du ikke ved, hvor du skal ud og hente din person hen, og hvor du skal finde den henne, og så skal du op på 8. etage inde på sygehuset, men så ligger den ikke på sin afdeling, så er den ude at ryge, eller også sådan et eller andet sted ude på et WC eller sådan noget. Altså, så begynder ting bare at blive frustrerende, og så løber tiden fra dig, og så har du ikke den tid, som ind til at give dig, som kun er 3 minutter. Med mindre din kørestol, så har du, er det 7 minutter i hver ende, eller... Det tror jeg ikke engang. Jeg har fået tallene før.
og jeg mener faktisk, det er 7 minutter sammenlagt, så du har 3,5 minutter til at komme op og hente. Nej, jeg kan ikke huske det. Nogle af de tider der, som de har stort set aldrig rigtig passet, når jeg har kørt ind til kørsel. Kun når det er et sæde, og personen står klar nede foran. Eller lige så hurtigt skal op og hente personen op i sin bolig, og den er klar. Det vil sige, at den har jakken på, døren står åben, rollatoren er klar og alt sådan noget. Så er det heller ikke noget problem at hente kunden. Men jeg bliver bare lidt frustreret en gang, men det gør man bare. Fordi der står sådan set, altså godt nok, så står der hente og følge, men det er jo ikke ens betydning, at jeg skal til at give personen tøj og sko og alt muligt på. Altså der skulle personen jo gerne være klar, som I klar. Jeg kan godt mærke, at jeg er et insekt. Jeg kigger hele tiden på lyset. Jeg er tiltrukken af lyset. Lyset er tiltrukken af. Jeg kører ud efter mine skolebørn, og så ses vi efter skolebørnene, hvor jeg formodentlig, er der noget, der hedder det? Jeg antager stærkt, at jeg kører over tanker bagefter, men jeg ved det ikke, for jeg har ikke kigget på mit køreplan, eller mit schema, eller vognmandsportalen, hvilket vi ikke må. Men så er der en eller anden app, vi har fået, hvor vi kan gå ind, og så kan vi registrere os via vores telefonnummer, og så kan vi sende, få en besked, og så kan vi se de næste 3 ture. Fordi når du går ind på vognmandsportalen, så kan den faktisk ændre sig hele tiden. Det er derfor, at det kun er vognmanden, der har lov til at gå derind, for det er vognmandsportalen. Men vognmandsportalen er jo et hjælpemiddel til vognmanden og hans kørselsleder. Og stille og roligt, så er det også blevet en hjælpemiddel til os andre, så derfor har vi også fået adgang til dem, men vi bør ikke gøre det. Og der er så nogen, der er bedre til at bruge det end andre. Og jeg er en af dem, der er en skidtkæl til at bruge både vognmandsportalen, hvilket jeg har fået videre af Überfyrsten en gang imellem. Gå nu lige ind og brug den der for dalen, da. Jeg har ikke lyst til. Man kan bare undgå nogle situationer en gang imellem, man kan forudse nogle ting. Og så kan man undgå de situationer, som jeg har plantet Überfyrsten i, som man ikke er særlig begejstret for. Men han har løst ærterne eller opgaverne alligevel. Han er simpelthen sådan, han er simpelthen... Den mand, han er guld for det her firma. Det er han bare. Det er han. Der var en busseman. Så har jeg fået sat skolebørnene af. Vi er ude i skoven. Du skal lade være med at klaske dit lår. Det snakker vi også om i går. Jeg siger til mig selv flere gange i løbet af dagen. Lad være med at klaske, jeg lover at klaske i støvlen. For du er ikke en nisse. Nej, det er sgu rigtigt. Eller det er saftsusen rigtigt. Jeg er ikke en nisse. Det kan jeg godt lige prøve at lade være. Det går bare ikke særlig godt. Jeg er på vej ud for at tanke. For jeg har som sagt har sat mine skolebørn af. Jeg har prøvet at trykke næste tur og ny tur, og der sker ingenting. Så jeg kører bare hjem af. Jeg har næsten hjemoverrettet, men kører forbi tankstationen. Eller tankstanderen. Tankstanderen. Kører forbi tankstanderen først. Jamen, der er ikke så meget at sige. Jeg har ikke rigtig grublet lige så meget. Jeg har en stille og rolig dag. Der kommer bussemand. 53'eren. Han tyrer bare. Han er så god. Han er altså god til at hilse, når han har tid til det og ser det. Og ikke sidder og optaget af trafik og alt muligt andet. Så snart vi er ude på den her skovstrækning, så er han absurd dygtig til at hilse. Har nogen af jer prøvet det der med at have sådan en dobbeltgænger, hvor I har hørt, at I har sådan en dobbeltgænger? Jeg har haft en veninde nede i Aarhus på et tidspunkt. Jeg tror faktisk, hun var mørk i huden. Jeg mener, hun var inder afstamning eller sådan noget andet. Men hun var adopteret. Så har jeg haft en, tror nok en tidligere partner, der også havde en dobbeltgænger. Jeg sad selv i en bus. Altså, det var nede i Aarhus, hvor hun også havde en dobbeltgænger. Jeg sad selv i en bus og synes jeg spottede hende heroppe i Aalborg. Så havde jeg de her to her, der måske muligvis er... Jeg skrev til den ene og fik at vide, at det var ikke hende, fordi vi er på fin talefod, og vi kommunikerer osv. Men hun sagde, at det var ikke hende, og jeg synes, det var lidt vildt, at både hendes datter og hende selv kunne det godt have været. Så tog hun et billede og sagde, altså, i tilfælde at du skulle have glemt, hvordan det er, vi ser ud, så her, hvordan vi ser ud. I ligner jer selv, yes, det gør I. Men hende der, hun lignede ikke jer, men I havde været især jeres dobbeltgænger der. Jeg sværger. Jeg har aldrig set noget lignende. Det var bare lige et spørgsmål, om I andre har en dobbeltgænger. Fordi jeg har nemlig også på et tidspunkt, Nej, jeg har ikke en dobbeltgænger. Jeg har bare tit fået at vide, at jeg ligner nogle forskellige mennesker. Eller også så ligner de forskellige mennesker mig. Og det er altså ikke det samme. Det er ikke det samme at ligne eller minde om. Ej, du ligner da ham der fra det der tv-program der med den der... Jamen, det er ikke mig. Jeg er buschauffør. Dog. På et tidspunkt, så mener jeg hende en brun, mørke pige nede i Aarhus. Dobbeltgænger havde fået det samme at vide, at du har en dobbeltgænger. Og en dag så mødtes de vist nok egentlig i byen. Og så sagde de, nej, at det er dig, der er min dobbeltgænger. Ej, hvor skægt. Og så mødes vi endelig langt og længe. Stå, tiger bare stille, medmindre det er Überfyrsten. Er det Überfyrsten?
Fotovogn. Ja, den er fin her. Hvad kom jeg til? Jo, at de mødtes i byen og havde det sjovt og faktisk festede sammen og sådan noget der. Tror jeg nok. Jeg synes, jeg mindes, jeg har hørt, set og oplevet. Men man kan aldrig være sikker. Det kan bare være, jeg var mega fuld og drømt. Jeg har drømt nogle mærkelige drømme en gang imellem, hvor jeg sidder og tænker, hvad det var. Jeg tror nok, jeg drømte, at jeg gjorde en pige gravid på et tidspunkt. Og så vågnede jeg op for den drøm der. Hold op, det var fantastisk. Det var en drøm. Det bare var en drøm, mand. Jeg skal ikke have flere børn. Jeg er ikke designet til at lave børn. Jeg er ikke designet til at have børn. Det er nok mere det. Jeg kan godt lave børn, men jeg er ikke designet til at have børn. Og man skal samtidig kende sine begrænsninger. Og i det her tilfælde, der vil jeg meget gerne holde fast på mine begrænsninger. Fordi jeg er ikke egen som faderlig materiale. Det er jeg bare ikke. Hvad mener du med det? Jamen, det ved jeg ikke lige, hvad jeg mener med det. Men jeg ved bare, at når jeg kigger på mig selv og kigger indad, og så kigger på dem, der render rundt over i Bilka og har overskud og alt sådan noget til at pylle omkring deres børn, og klokken er 5 og ulvetimen den er i gang og sådan noget. Der er jeg bare ikke. Der er jeg egoistisk og siger, godt, jeg ikke har mit barn med. Det er det. Jeg er forfærdelig til det der. Det er jeg virkelig. Hvis der er noget, jeg skal holde mig fra, så er det det med at blive mere far. Jeg er glad for, at min datter er 12. Når hun er 16-18 stykker, ude af huset. Ej, det gør jeg nok ikke alligevel, men altså, det er jo et spørgsmål om, hvor længe hun kan holde mig ud. Hun har kun været der i hvad? Tre måneder har hun været der. Hun er allerede begyndt at være sur på mig. Er det da flere gange. Og der er slet ikke den samme spredte, glade stemning om hverken om morgenen eller om aftenen, når hun kommer hjem fra skole, som der har været. Så hun er nok sur på mig og fundet ud af, at jeg har mange regler også. Og det er også en hverdag hernede hos mig, og jamen, jeg ved ikke. Den anden dag, der fortalte hun mig, at hun gerne vil flytte til Aalborg igen. Og for halvanden måned siden, der sagde hun, at hun måske godt kunne tænke sig at overveje op den skole, vi har heroppe, så vi kunne blive boende i huset, fordi at hun har svært ved at flytte ind i nye ting, fordi hun ikke kender værelset, hun kender ikke, jeg ved ikke, hvad hun gik og fyrte af tarmgas. Altså, det er det mest mærkværdige. Måske er det, fordi hun ikke rigtig ved, hvordan hun skal beskrive følelsen. Hvordan hun ikke rigtig ved, hvordan hun skal beskrive det, der foregår i kroppen, det hun føler, når hun har det sådan. I forhold til værelset, så sagde hun, at hun kendte ikke det nye værelse, hun kendte ikke det nye køkken, hun kendte ikke. Så derfor så har hun svært ved at skulle flytte ind i noget nyt, og derfor så blev vi bare boende. Og så her den anden dag, så sidder vi på vej hjem fra Aalborg, og ud af det blå kommer det bare. Jeg synes, du har sat dit hus alt for højt til salg. Jeg var stærkt overbevist om, vi var enige om, vi skulle blive boende her. Og du skulle muligvis, fordi hun er snart med sin morfar omkring, at den skole lå tæt på mig. Den er faktisk ganske fin. Det er en god skole. Det er en fornuftig skole. Det er en god skole, som han sagde. Og det kom hun hjem og sagde til mig. Morfar har sagt, at det er en god skole, der ligger deroppe. Jamen, det synes jeg også, jeg har sagt til dig, men du har ikke rigtig hørt efter. Naboerne har også været glade for, at deres børn har gået i den skole deroppe. Så jeg tror ikke, der er noget galt med den skole der. Nej. Og hvis du valgte den skole deroppe, så havde du knap så meget rejsetid. Her den anden dag, der stod hun bare og sagde, åh, jeg er så træt af alt det rejsetid. Og i starten, der var hun mega glad for det, fordi der var togdrengen, og der var den ene og den anden og den tredje historie, hun kom hjem og fortalte, og alverdens ting og sagde. Jamen, det er simpelthen ikke til at finde ud af med det barn der. Så den ene uge, der har hun lyst til det, og den anden uge har hun ikke lyst til det. Og lige så var hun gerne flytte til Aalborg, og jeg havde sådan set skubbet den tanke langt væk med, at vi skulle flytte. Jeg har ikke lyst til at sætte mit hus ned i pris. Min far sagde, at den kunne gå for 1,1. Så tror jeg på, at den kan gå for 1,1. Det er bare et spørgsmål om den rigtige køber. Det er bare et spørgsmål om, at salæret, det ligger på 100.000 til ejendomsmaler. Og det var bare mig, der var for dum og for naiv og førstegangs halløj. Da min far havde hørt det, der var ved at rive hovedet af mig. Han har forhandlet sig ned til 16.000 på et tidspunkt, hvor han så selv skulle sørge for, ikke markedsføring, men noget i den stil. Han har også været på 35 hvor, eller 25 eller sådan noget, hvor de stort set klarte det hele. Hvis man ikke ved noget om ejendomsmægler og ejendomssalg og så videre, så kan man ned og med, at man kommer til at skyde sig selv hårdt i foden. Kan man skyde sig blødt i foden? Det ved jeg ikke. Det er sådan lidt ligesom at stå med en Tommy gun, ikke? Eller ikke en Tommy gun, en Gatling gun. Og så bare lige komme til at trykke på den der. Nå. Der skød du nok dig selv hårdt i foden. Er du tror. Skulle det være måden at skyde så hårdt i foden på? Eller bare tage en pistol og bare. Jeg tror, det er en pistol, en kugle. Det er den bløde måde. Den hårde måde, det er, når man tager sådan en Gatling gun, og så kommer til at trykke en gang på aftrækkerne, og så lige siger, sådan skårer ens fod af. Der kommer noget med 1000 bønder ud i minuttet. Så kan man så dividere det med 60, ikke? Og så finde ud af, hvor mange kugler kommer der egentlig ud per sekund.
for det tror jeg aldeles ikke er småtingsafdeling. Vi er snart over tanke. Ej, hvor hugsomt. Åh, de har klippet hæk her. Nej, den er bilen så fin, den hæk. Jeg aner ikke, hvor jeg har... jeg har været lidt omkring nu. Jo, min datter, ejendom. Og der tror jeg, der var jeg vist færdig, fordi jeg bare lige drøftede, hvad det var, der var sket. Og hvad hun har nævnt og sådan lidt. Fordi påvirker det hende, påvirker det mig. I den forstand, at hvis hun... Jeg har sagt til mig selv, at hvis hun vil flytte til Aalborg, så skulle vi til Aalborg. Jeg er bare ikke meget for at flytte til Aalborg nu. Hvor hun ligesom er kommet ned. Hun har fundet en rytme og en rutine og sådan noget der. Står hun op klokken 5:45. Så har hun en time til at gøre sig selv klar, og så har hun et kvarter til at gå i skole, hvis de møder klokken 8. Nu der står hun op klokken 5. Det vil sige så hvad? Er det ikke 45 minutter mere, hun kan sove? Hun kan selvfølgelig også... I dag, da hun var færdig klokken 20 minutter i, eller sådan et eller andet. Stod bare og ventede på, at hendes far blev færdig også. Jeg gad simpelthen bare ikke lige der. Jeg gik ind og lagde mig 2-10 minutter mere, fordi jeg ikke skulle barbere mig i dag. Jeg prøver bare lige at se. Og det er så dumt, fordi du kan ikke få noget som helst ud af 10 minutter. Intet. Du kan ikke engang falde i søvn på 10 minutter. Hvordan kan man så nå en power nap på 20 minutter? I don't know. Så tror jeg nok lige, det var det. Jeg havde ikke noget at sige, så får jeg... Hvorfor siger jeg altid dem, munden først? Nu har jeg prøvet... I har været så... Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om der har været sådan en overlap, hvor man tænker, okay, ja, der var manglet noget information der. Men det er sådan, min hjerne den fungerer. Jeg startede med at tænke, der er ikke noget at tænke. Jeg har ikke noget at sige. Der er ikke noget, så kommer der lige pludselig, så sker der, så er der stenskred. Så kommer... Og så... så... Får jeg tømme min hjerne. Men det er stort set normalt sådan, min tankegang den kører. En ting tager den anden ting. Og det er ikke sådan, at den ting den bliver færdigtænkt. Så kan jeg hoppe tilbage til en og tænke noget mere omkring og sådan noget på et andet tidspunkt i løbet af dagen. Det gjorde jeg også i forhold til min datter, i forhold til det der, den periode menstruation. Den tid på måneden der. Der snakkede jeg med jer om morgenen. Og så gentog jeg det senere på dagen, kan jeg huske. Eller snakkede med jer senere om det på dagen også. Altså, det er noget mærkeligt noget. Det er da mærkeligt et eller andet sted. Altså, ens hjerne ikke bare kan fokusere på én ting, fortælle den færdig, gå i dybden omkring det, vende, dreje og vride det og sådan noget. Ja, jeg forstår det ikke. Det kunne være rart, hvis det var så nemt. Bare for ens hjerne til at opføre sig almindeligt, anstændigt og ordentligt. Jeg vil tanke. Det er vejen ind til mit vandhul, som de har lukket. Sådan, spektakelmær. Det er vejen ind. Den kører lidt over. Og så kommer vandhullet derinde en dag. Nu skal I se, hvor den slutter, hvor den munder ud. Og der kan man slet ikke komme ind. Det er mega sny, mega ondskabsfuldt. Jeg ved ikke, de kan finde bånd. Og jeg ved ikke, hvordan de kan finde bånd. Og det, og det. Skilt. Ja. Skilt. Ja. Opsæt adgang forbudt. Hvad er for noget, mand? At de ikke skammer sig. At de ikke skammer sig. Der er god vel bytte derinde, mand. Men det kan være, det er den, I er i gang med at fikse på ind. Ja, det er de nok højst sygt. Jeg bruger så meget om det. Du skal ikke fikse den. Den har været så fin i så lang tid. Der var en ting mere, jeg gerne vil rette sæt fra i går. Danske fragtmand. Jeg kom i tanke om ham der danske fragtmand i går, ikke også? Han kunne egentlig godt bare sidde og snakke i telefon, og så bare være højt råbende omkring sin telefon, eller sidde i en diskussion inde i sin telefon. Og sådan en, den kan jo godt være på radiospring og sådan noget. Jo, så vil jeg gerne vise jer den her op. Ja, det er rigtigt, ja. Fordi at, det var jo også fjollet, at jeg ikke viste jer den. Jo, der var han! Vloggen fra i går. Jeg sidder bare et tidspunkt sådan her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det. Har ikke fundet ud af det. Men det første, der ryger lige ind i hovedet på mig, det var IR Bavian. Jeg hopper direkte over på min telefon for at finde et rigtig godt billede af IR Bavian. Det viser sig, at det kan ikke lade sig gøre. Jeg forsøger at finde det over på min computer, forsøger at tage et skærmbillede, forsøger at gøre hvad som helst, for at få et billede, jeg kan bruge af IR Bavian. Der er intet, der vil, som jeg vil. Det kom ud i PNG, og det vil ikke arbejde med mit program, og jeg prøver over, og så prøver jeg at lave det til JPG med et andet program, som er med i Windows-programmet. Det vil den heller ikke tage imod. Jeg er sådan lidt, JPG, jamen jeg har så mange andre JPG-billeder, jeg bare lige propper ind, og hvorfor vil du ikke det? Lortecomputer! Lorteprogram! Så jeg blev sådan rigtig irriteret. Jeg brugte halvanden time på at få den skide app ind, og så kan jeg ikke få den ind, og så må jeg nøjes med at skrive i app, Bavian. Hold kæft, jeg var træt af den, mand. Den bliver passet så godt lige der. Bare lige tager hans hoved, så bare lige... Bup! Hvis der ingen af jer ved, hvad min er, Bavian er, så... I am Weasel, and er det ikke... I are baboon. Jeg har aldrig sagt det på engelsk før, men det er der, den kommer fra. Den kommer over fra Cartoon Network. Ko og kylling. Jeg er fedt og benløs. Og der er også ham der med den røde rumpe, som ikke er IR Bavian. Ham der djævlen, ja. Han ligger så altid ned og ruller. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, det er en tegnefilm. Den slags tegnefilm, det er bare...
Det er Uber, der folk, de kan stå totalt mærkværdige ting, der overhovedet ikke giver mening eller hænger sammen. Og det gør han. Han lægger sig ned, så ruller han bare og griner helt vildt. Og så en gang imellem, så ruller han over til folk. For at sige, er du sikker på, at du ikke vil med ned? Det er simpelthen mærkeligt her. Jeg er på vej hjem over. Vi ses senere, når jeg skal hente... Det må være så ved 12 børn, hvis jeg er heldig. Hvis jeg er heldig, jeg ikke bliver kaldt på et eller andet usædvanligt, mærkværdigt. Og der er ingen lys på mig, nej. Jeg skulle bare vise de der forbister skilt der. Det var egentlig derfor, jeg startede... Det var fordi, jeg viste jer indgang og udgang. Men nu er jeg kommet til at putte en masse andet ind. Ups. I stedet for at have fokus på et skærmbillede til den der IR-bavian, skulle jeg nok have valgt at så sige, at jeg tager en skærmoptagelse igennem OBS, som jeg plejer at gøre, når jeg skal vise jer noget, jeg har fundet på nettet, eller plejer at gøre det. Det er fordi, jeg tænker lidt også på mine streams. Så når jeg skal lave en skærmoptagelse, plejer jeg at bruge OBS. Og når jeg skal lave min stream, så bruger jeg OBS. Så det var derfor, jeg lige går til at sige det på den måde. Og det var fint nok, altså det kan sagtens lade sig gøre. Ingen problem med det. Jeg har fundet ud af, at IR Bavian skal åbenbart ikke bare være et billede, men det kan jeg jo godt. Jeg kan bare gå ind og tage en frame, eller jeg går ind og tage et billede af den skærmoptagelse, jeg har lavet. Det tænkte jeg bare ikke på i går. I går der tænkte jeg bare, at jeg skal bare bruge et skærmbillede. Det var fint. Hvis jeg så kunne få en af de der PNG'er, hvor du har en klar baggrund, endnu federe. Det ville nærmest være top dollar, men det kunne jeg så heller ikke få lov til. Jeg ville nærmest ikke få lov til noget som helst i går. Uanset hvad. Jeg er på vej over efter mit 12 barn, eller 12 børn. Jeg er ikke helt lige klar over, om nogen af dem har meldt fra egentlig. Det kan godt være, ham bitte herre der, han skulle nemlig ikke med i morges. Så giv videre, om han i det hele taget skal med her kl. 12. Det ved jeg egentlig ikke, men jeg kan se, at han står her i hvert fald. Og så kan jeg ikke huske, at min lille læbepige, hun skulle med. Det går faktisk ikke rigtig godt. Min hukommelse, den er fuldstændig elendig lige pt. Lige pt lige nu her. Min elendig. Min. Skal ikke med hjem i dag, og det var i går. Ja tak. Og den sendte jeg kl. 15.04. Og jeg har ikke fået noget info i dag. Jeg ved bare, at storebroren kom ud og fortalte, at lillebroren skal ikke med i dag. Så det var lidt noget... Det giver mig ikke nok info. Jeg ved så ikke, om han er kommet i skole, eller om de selv har kørt ham, eller... Der kan være så mange ting og sager og årsager til, at de kommer i skole lidt senere. Læge eller et eller andet. Så det er noget bullemith. Det er noget bollermiddel. Jeg sidder lige og kigger. Vi har en lasterbil foran os med en gravmaskine på. Og der er 8 minutter til, vi skal være på skolen. Jeg har en anden bus foran mig. Samme firma. Spørgsmål om, vi kommer for sent nu. Fordi den her gravmaskine bare kører. Altså, den er på en lastbil. Lastbilslad. Der var en ting mere, jeg gerne vil have sagt til jer, som jeg ikke får sagt. Det er en af de der gravmaskiner der kan køre på skinner. Der var en ting, jeg gerne mere vil sige til jer. Det kan jeg ikke huske, hvad det var. Det kommer nok til mig, hvis det er vigtigt. Er det ikke, som man plejer at sige? Jo, det er ikke, som man plejer at sige. Jamen, godt, så må vi vente og se, om det kommer lige ud af det blå. Ud af det blå kommer en spontan forklaring. Uden en lille anekdote eller... Hvad hedder sådan noget? Det hedder et forhistorie. Altså en indledende historie til, hvorfor det er, at man... Så nogen mangler jeg altså rigtig mange af. Jeg tror også, jeg sad på et tidspunkt og snakkede om, at jeg havde kontaktet en person for... Og så lige pludselig gik jeg ned ad en linje. Jeg ser videoen igennem, når jeg får muligheden for det. For ligesom man kan se den igennem for fejl, ikke? Og så sidder jeg og tænker, det giver stadigvæk mening, men I mangler en forklaring. Fordi jeg sidder og fortæller om, at jeg stadigvæk har kontakt til en af dem. Og der er et eller andet. Så går jeg bare ned ad en linje, fordi... Men der var et ord mere, jeg havde inde i hovedet, som jeg også ville have sagt til jer. Som jeg så bare ikke får vendt tilbage til, så jeg fortsætter ned ad den linje der. Hvor jeg egentlig havde fortsat lidt ned ad den linje, gået tilbage til den anden linje, og så fortsat ned ad den i stedet for. Altså, jeg siger jer, mit hoved er faktisk ret forvirrende at redigere efter en gang imellem. Jeg ved ikke, om I har interesse for at vide det, men nu ved I det. Det er ikke altid lige sjovt, at jeg skal sidde og redigere og så tænke, hvordan får det der til at give mening? Det kan altså godt være lidt kringelig en gang imellem. Det kan det godt. Skolebørn kl. 12. Jeg ved ikke, hvor mange der er. Jeg ved, der er én. Fordi hun skulle bare ikke med mandag og onsdag. Så det skulle nok ikke være noget problem, at hun så lige kom med. Så er spørgsmålet så bare med de to andre. Men altså, når vi nu først er over på skolen her om 4 minutter. Forhåbentlig er det over på skolen om 4 minutter. Så ved vi så burde de alle sammen stå der, for så er klokken 12. Så er der ikke noget med at køre før tid. Og lad være med at klaske det lort. Skolebørn, klokken 12 nu har jeg sagt det. 4 gange? Jeg sagde det 4 gange. 12 børn kørt, der var kun en enkelt, og den anden den blev væk, og så var der en, der ikke kom med i morges. Det var det. Tit ofte blev lavet de her store fund her. Jeg er nødt til at tage den op med, det er jeg altså virkelig. Jeg har den her sødeste, lilleste pige i min bus. Det er ikke fordi, jeg vil gøre nej hende eller noget som helst overhovedet. Jeg vil bare gerne høre, om I andre har hørt noget om det, for jeg har intet hørt om det. Der er nogen, der siger, at Hitler
har været fundet på et billede, som er blevet taget efter krigen og efter det dato, hvor han har været død. Er der nogen af jer, der har hørt noget om det, tror på det eller ved noget om det, må I gerne lægge en besked ned i kommentarfeltet, fordi I er bavian. Fordi det her, det irriterer mig lidt, fordi jeg har svært ved at tage min hjerne og så vende den om, og så se, hvordan Hitlers had til uren race skulle kunne forsvinde, og han stadigvæk skulle kunne befinde sig i menneskemængder og acceptere det Tyskland, der blev efterfølgende. Der er jo blevet lukket flere, der er blevet lukket muslimer ind, og yderligere jøder og andre racer, som er kommet ind i Tyskland. Hvordan skulle Hitler kunne acceptere det, og bare se sit dejlige Tyskland, rene Tyskland, gå til? Det kan godt være, at han har været rig og alt muligt andet, men der er jo de her, altså mere vil altid have mere, tænker jeg. Så hvis I ved noget om det, så smid lige en besked ned, ikke? Fedt. Og så er der den her, så er der den her også. Indosauruser er blevet bevist, var det igennem DNA-prøve, at de har haft fjer på. T-Rex er rendt rundt med fjer på. Han er ikke rendt rundt med skæld. Han, hun, den, det. Jeg undrer mig bare. Så langhalsen, den er også rendt rundt med fjer på. But why? Hvorfor er de rendt rundt med fjer på? Jeg har svært ved at forholde mig til de her ting, hun kommer og fortæller mig. Fordi de har fundet det igennem DNA. Så er sådan lidt, jamen, er vi ikke alle sammen, hvis du kigger dybt nok i alle vores DNA, så opstammer vi alle sammen fra den der lille celle. Dims, der kom ud i vandet og svømte op på land og blev til en krokodil, og blev til en fugl, så blev til en fjer, så blev til en abe, så blev til en... Jeg ved ikke hvad. Og så blev det til Missing Link til sidst, eller et eller andet, ikke? Der er den, og så er der... Ja, baby. Du sidder bare fast i hovedet og kører igen. Nå. Og ellers så har vi den her, hvor jeg har svært ved at forestille mig, hvordan det skal kunne lade sig gøre. Man har ikke fundet fjer omkring T-Rex, man har ikke fundet fjer omkring de her forskellige arter, der var dengang. Hvorimod, at der var en fugl, hvor du de steder kan se, at hårene, eller de her fjer her, er blevet forstenet sammen med selve fuglen. Hvor den ligger sådan her, ikke? Med armen ud til siden. Og så under vingen, der kan du se, der er fjer. Du kan se de her små, hver skil imellem fjerne. Hvis du ikke har fundet det på T-Rex'en, eller omkring T-Rex, eller på en langhals, eller Velociraptor, eller andre indosauruser, hvorfor skulle de så lige pludselig være behåret med fjer og alt muligt? Det forstår jeg slet ikke. Jeg kan godt se idéen i det, hvis det var for at holde varmen. Men der var et andet klima dengang. De lå måske tættere på ækvator. Jeg ved det ikke. Men jeg synes jo bare, det er underligt, når folk de kommer med sådan nogle ting der. Siger, nu har de fundet det. Så har jeg meget svært ved at tage 40 års tro og opvækst med de her informationer. Og så skal vende det til noget sådan her. Fordi nu er der fundet nye informationer om. Okay, jamen tillykke med den nye information. Jeg har bare meget svært ved at bruge den til noget, fordi det... Sådan har det ikke været de sidste 40 år! Så mit hoved bliver sådan her... Så hvis du ved noget om indosaurus som er fjer, må du også gerne smide en kommentar ned i kommentarfeltet. For jeg ved ingenting om det, og jeg har ikke fulgt med i lang tid. Og når sådan en bitte pige bare, nogen kommer der og siger noget... Jeg vil gerne tro på det, jeg vil gerne suge det til mig, men jeg har det også bare lidt... Jeg kan ikke. Man kan ikke bare lige lave om på 40. Er det siden? Hvornår fandt man den første indosaurus? Var det tilbage i 1800 et eller andet? Det er jo over 200 års historie, du bare lige skal lave om på, fordi at der er kommet en DNA-bevisprøve på et eller andet. Hvorfor er der så ikke fjer på den i forsteningen omkring dinosaurusen? Hvorfor er der det på en fugl? Altså, det giver ingen mening for mig. Hvis du kan finde det på en fugl, kan du kunne drømme om at finde det på en T-Rex. Der må være et eller andet sted i den forstening. Ej, jeg lukker ned. Jeg bliver sådan lidt, det kan ikke lade sig gøre. Hvis du ikke kan bevise det, så kan det ikke lade sig gøre. Selvfølgelig kan det godt det. Du kan godt have en indosaurus med en lille fjer på, eller sådan, den lige havde. Det kan godt være, den havde fjerpragt nogle steder. Der var der også, hvad delen er, det er en film. Der er en film, hvor der er nogle T-Rex, eller ikke T-Rex. Nej. The Ice Age. Der er dem der, hvor hun skal til at føde fersken. Der er der sådan nogle dyr under den der stenflade afdeling, de skal gå over på et tidspunkt. Og når de går over den her stenflade, så er der de her indosauruser nedenunder, der holder øje med dem, som er kødædere. Og de har sådan en stribe fjer i blå og rød, tror jeg nok, ned ad ryggen. Det er ikke fordi, de kan flyve eller noget som helst, men de har bare sådan en stribe fjer ned ad ryggen. Jeg kunne da godt forestille mig, hvis det var sådan visse steder eller sådan noget. Det kunne jeg da godt forholde mig til. Men ligefrem T-Rex pakket ind i fjer. Altså. Det er en forvokset kylling. Det kan man jo ikke. Ej, det går sgu da ikke, mand. Gud, jeg skulle have vendt om. Jeg skal jo den vej der. Bugger.
Nå. Det får vi se senere. Så hvis du ved noget om noget, så må du gerne gøre noget, noget, så jeg ligesom kan ændre på noget, noget, eller få lidt ro i sind. Det er ikke fordi, jeg ikke tror på pigebarnet, men der er jo bare noget med, at det ikke alle de her stakkels. Der er jo det er børn med særlige behov. Og nogle af de her børn her med særlige behov har en fantastisk fantasi. Noget må du tro på, noget må du ikke tro på. Så derfor igen, så bliver man sådan lidt. Det er ikke fordi, jeg ikke siger, at jeg ikke vil tro på hende, når hun sidder og fortæller mig det. For hende til at forstå, at det er ikke sådan. Det gør det der. Verden er ikke sådan. Indosaurus T-Rex har ikke rendt rundt. Godt vende lagt æg, men det gør den fandme ikke til en forvokset høne. Vi er på farten igen, og det er vi, fordi vi skal over og fat i den der lille, jeg kalder en lille lokaltur, som ligger her klokken 14, så den er jeg på vej over efter nu. Der sker ikke så meget mere. Jeg sad lige lidt og lavede en videooptagelse, eller en skærmoptagelse, sådan så vi kan få styr på det her, fordi det irriterer mig faktisk lidt, at jeg har nogle ting og sager, som jeg henviser til eller snakker om, som egentlig ikke rigtig kan vises. Især for dem, der ikke ved, hvem det her er. Jeg synes jo bare, det kunne være ekstra sjovt, og måske skulle jeg have fundet et. Ej, det er det. Det går. Man kan ikke finde det hele på en gang, og man kan ikke finde det hele til alle, og man kan ikke. Er der noget med, at jeg spiller et vist langt klip, så vil jeg også have nogle problemer i forhold til lyd og nogle andre ting, jeg sagde. Så jeg fjerner lyden, spiller måske et videoklip på ikke særlig lang tid, og ellers så laver jeg bare frosne billeder, som jeg kan bruge og tage derfra. Ja, så er det det, vi gør. Men nu er jeg i hvert fald i det mindste kommet så langt, at jeg kom så vidt, at jeg kan finde. Og nu skal I se, hvad min er, bavian er, til jer, der ikke ved, hvad min er, bavian er. For han er sød. Yes, jeg har kørt min lille lokal 14-tur og fik intet yderligere. Så nu er jeg på vej over efter mine skolebørn her klokken 15. Yeah. Og det var det. Tak for det. Hold munden og ses. Jeg har... Hvis jeg siger det, så har jeg masser at sige. Jeg har ikke rigtig noget at sige. Og så siger det bare. Jeg sidder lige og grubler lidt i, hvad jeg eventuelt kunne løfte op, fordi der var vist et stort emne, jeg lige før sad og grublede lidt i. Og så lå jeg ved med at tage kameraet op. Nej, det var ikke så meget det. Det var mere, hvad jeg skulle have i weekend. Og hvordan har vi ledes med mad og drikke og sådan noget. Er det noget, vi selv skal sørge for, eller noget, vi skal sørge for? Så det spurgte jeg mig om her i morges, tror jeg det var, eller også så var det i går. Spændende, han er så rimelig. Han er rimelig, ser tingene med lyssind. Og jeg synes, det er lidt synd, hvis det er, han ikke rigtig får noget opbakning omkring det her. Han ikke rigtig får noget får det til at blive noget. Og han vil gerne gøre det et par gange om året, så det synes jeg da bare, det er fedt. Altså, det er dem, han kender. Dem, han kender via Twitter og YouTube og TikTok, tror jeg det var. Altså, de her sociale medier, hvor der ligesom er andre kreative mennesker, han gerne vil forsøge at samle. Når man kigger på det, så har han måske bopæl et dumt sted. Men igen, Holst. Det er ude på Lars Tønski. Det er nede ved Falster. Helt nede, altså. Der er ikke en direkte linje derned. Kommer ikke ned til en stor by, og så er der tog og bus og alt sådan noget. Du kan godt få en bus derud. Hvordan ved du det, Brian? Jamen, jeg har jo ikke kørt bus. Nej. Det er simpelthen fordi, at den kære Kevin Pedersen, han tager nemlig footeren og bus derud. Så han ved godt, at det kan lade sig gøre. Så han er et rigtig godt eksempel på, at det kan godt lade sig gøre at komme steder hen, hvor man ikke kan køre. Og jo, det er selvfølgelig rarere, men igen, altså. Jeg synes bare, det er spændende, jeg synes, det er interessant. Jeg synes, det er spændende og interessant, det siger bare mange ting. Jeg synes, det er fedt, at der er nogen, der gider at gøre det, for jeg har ikke selv valgt at gøre det. Jeg snakkede om det på et tidspunkt og sagde, det kunne være fedt, hvis vi havde Hans, der ligger i august, så vi lagde en 6 måneder tidligere, eller vi flyttede Holst, sådan som man havde en på Falster og en i Jylland. Og der kunne jeg godt have tænkt mig, det gik jeg og arbejde med, om det skulle være noget, men jeg skulle lægge hus til eller ej. Og det synes jeg kunne være mega fedt et eller andet sted, at man ligesom inviterede folk ind, ligesom Holstern gør. Jeg synes, det er mega fedt, det Holstern er gang i. Problemet er bare det, at man må ikke sammenligne det, jeg måske endte med at lave, hvis det var, jeg gjorde det, med det, som Holst er gang i. Fordi Holst, det han laver. Han har jo både lydanlæg og telt og slush-ice-maskine og flere flasker vodka og alverdens ting og sager, som han smider i puljen. Altså, det tænker jeg da ikke ligefrem, det var noget, jeg sådan bare lige korrest ud af lommen eller ud af posen. Så derfor så tænkte jeg, ja, men nu er jeg jo så også i den situation, hvor min datter, hun går og tænker på, at vi stadigvæk skal flytte, og jeg er ikke lige var der. Så nu skal jeg nok passe på med, hvad filen jeg siger og gør og så videre, fordi jeg er oppe i en lejlighed. Det er ikke lige, det er ikke så fedt. Nej.
Men jeg vil bare sige, at jeg er på vej ud. Jamen, det er jo det, jeg sagde. Jeg har ikke noget at sige. Og lige så bare ud af skuffen igen, mand. Åh, oh, Bodejanovic. Her er klokken 6:30. Jeg parkerer lige herovre på resterpladsen. Vi ses. Skolebørnene er afleveret, og så ses vi igen. Go! Oha da, der er det en god nummer, men det er den næste også. Den gemmer lige til morgen. Jeg er færdig med skoleelever, jeg er færdig med at læse af. Jeg er på vej hjem, og jeg har hørt, at min datter ikke skal med hjem og spise. Hun kommer først lidt senere. Ja. Så jeg er alene hjemme, Kirsten er alene hjemme. Jeg sidder lidt og tænker, om jeg skal være en gris i dag. Babiane. Nu kommer det bare i de hug, hver gang jeg har den, der fik under den næste. Men hvad den laver der, det ved jeg ikke. Jeg tænker nemlig, at jeg godt kunne tænke mig at prøve kødsovsen, jeg har lavet oven på en pizza. Med den der fantastiske ost henover. Det kunne jeg godt tænke mig at smage, hvordan det vil smage. For det tror jeg, det vil være ret godt. Yeah. Og jeg sidder og overvejer, at man skal lukke den her ud, for der sker ikke mere i dag. Jeg henter min datter, og det er det. Og så sætter jeg mig hjem og redigerer. Får noget at spise. Bum, Carl. Det er det. Og hvis jeg er heldig, altså det er det, jeg håber på hver aften, ikke også? Men så kan jeg bare se, at så lige forsvinder tiden i det, jeg renderer den og putter den ned på harddisk og putter den over på den anden computer og putter den op og på nettet. Og så kan man sidde og spørge sig selv om, hvorfor det? Hvorfor gør det på den måde, Brian? Jo, der er en forklaring. Jeg ønsker ikke virus og mit Windows og alt muligt skal stå og køre tanker om, hvad der sker ude på nettet. Ved ikke at have en internetforbindelse, så holder jeg tingene adskilt. Hvis der er en opdatering, så får den ikke at vide. Hvis der er noget som helst, bruger den ikke tid og kræfter på det, for der er ikke nogen internetforbindelse, så den skal ikke bruge yderligere. Godt. Grunden til, at jeg så bruger så meget tid på at få den over på det andet, ja, jeg kan godt se, at der er tid at spare. Jeg bruger så meget tid på det der, det ved jeg godt, det er der ikke noget at gøre noget ved. Men jeg tænker lidt, at når jeg først er i gang med at uploade den og har skrevet de ting, jeg sagde, jeg skal, så kan jeg egentlig godt fise afsted. For jeg behøver jo ikke at sidde og vente på, at den får postet det, den skal poste. Det behøver jeg ikke at sidde og bruge tid på. Så når jeg kommer hjem, så kan jeg bare sige godkend, og så kører skidt. Hvis der ikke er sådan en, der siger, hov hov, det musik der må du ikke spille, eller den video eller det billede må du ikke bruge, eller et eller andet. Så skal jeg selvfølgelig ind og rendere den på ny og sådan noget. Men så har jeg dagen efter til at kan nå at gøre noget, tænker jeg. Fordi jeg skal heller ikke for sent i seng. Det gider jeg sgu ikke. Det gider jeg ikke. Nej. Det var bare det, jeg vil sige. Så jeg sidder lidt og overvejer, om jeg skal lukke den her ud i dag. For der kommer ikke mere. Der kommer ikke mere. Det tror jeg godt. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Wow. Alle må udgå. Alle må udgå. Stille og roligt. Hey, det er en flot bil, der kommer der. Men den har ikke lige så seje lygter som min. Det har den bare, ikke? Fordi de røde bagpå er ikke tændt. Nej. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind og holdt den flyvende. Vi ses igen i Montchelle. Montchelle. Det kan du godt se, det man er nødt til at gøre på den måde, ikke? Det kan du godt se. Fly like you do it, like you high, like you do it, like you try, like you do it, like a woman. Numbers are high, mama, high, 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 go! Do. Jamen, altså, man kan da kun blive godt humør af ingenting. Især af fed musik, det kan man rigtig godt blive godt humør af. Det er lige det der blinklys der. Hør den der, hvad fanden var det for en? Det er ikke mærke, jeg har set før. Hunder! Jeg sværger, man. Jeg har ikke set det før. Jeg har lukket den, ikke? Så...